Sidst der var det sådan, at vi havde hele hallen fyldt. Hvis man skriver, man er med, så er man på holdkortet. Det at være tovholder, det giver mig utrolig mange fede ting. Hvis jeg skal lige pege på den mest fede, så er det det at se afdelingen vokse. Velkommen til. Ja. Jo, tak. Jeg har valgt at være tovholder, fordi jeg synes, når man er med i sådan en forening, så skal man også bidrage yde lidt. Forne. Kan den holde foden? Hvis der ikke er nogen, der gjorde det, så blev du aldrig sådan noget. Jeg ser min rolle som altså være ham, der sørger for, om folk har det godt. Kom. Det er meget, meget sjældent, at jeg kommer derfra, hvor jeg hænger med mulen. Ja! Der er bare en kanon god energi. Godt! Yes! Vi kommer herover. Jeg er ligesom indledet ind mod bestyrelsen, og der hvor vi træffer beslutninger i klubben. Hvis jeg kaster ud i det, altså det er fedt at være tovholder. Det er Thomas. Det er dig, der er omdrejningspunktet, og du får en masse fede oplevelser. Jeg vil regne med, at jeg er i hallen fra 7:30, 7:45. Man har en idé om, hvad man synes, der er fedt ved badminton. Men når man så oplever de her hold her, den der helt rendyrket entusiasme for badminton, den smitter virkelig af på dig, og du finder nærmest også en helt nyvunden glæde i badminton i sig selv. Det er der, man står frem og lægger den op der. Fordi det er jo også her, hvor livet også levet, hvor der bliver skabt noget liv, og der bliver også skabt nye relationer mellem mennesker. Det gør jo også, at man føler sig mere hjemme i sit lokale miljø. Du bliver fremme. Det der med, at vi hjælper hinanden, og vi gør det så godt. Sidste bold! Det synes jeg er pisse fedt. Tusind tak for i dag. Hvis man vælger at være tovholder, så er der kun én ting, jeg vil sige, der er vigtigt. Det er, at man har sit gode humør, og man er sådan lidt service-minded eller imødekommende. Så det var to.